har været rigtig fedt. Altså, det var rigtig sjovt, og der var rigtig en masse dejlige mennesker. Altså, og det var egentlig også rigtig sjovt at være sammen med en masse, der deler det samme interesse, og i hvert fald nogenlunde med en. Det har været rigtig spændende. Altså, vi er både blevet undervist bare os, og så har vi været ude og høre på forelæsninger. Og, altså, det var rigtig fedt at møde de studerende. De har været rigtig, rigtig søde og rigtig venlige, og de har været rigtig hjælpsomme, hvis man havde spørgsmål, eller bare gerne ville vide lidt om studiet, så har de været villige til at svare på alle spørgsmålene. Det var noget helt andet, end det jeg havde forventet, så det er rigtigt, og det har været positivt, det her oplevelse, så det synes jeg er rigtig fedt. Så vi har fået en del ark, som vi kunne læse, så vi kunne følge med i undervisningen. Altså, vi har været inde på en masse forskellige emner, og det synes jeg har været rigtig godt. Og det har ikke været sådan, altså det har ikke været sådan helt overfladisk, men vi gik sådan lidt dybt, og det synes jeg var rigtig godt. Og underviserne var rigtig gode. Det var sådan, de forklarede det på en måde, at man ligesom følte, at det her er fedt. Altså, det er jo en del hårdere. Det. Og man er også lidt en del mere ansvarlig selv jo, men altså, jeg tror egentlig, altså, man har også en, altså, der er, jeg tror faktisk, det er en del bedre, fordi man er også en del mere social, og altså, man har en del mere frihed. Så man kan sådan lidt selv bestemme, hvad man gerne vil, og hvordan det er, og så kan man ikke måske trives med alle de kedelige fag, som man ikke rigtig gider have, så man kan selv vælge. Det er nok mere med, meget med, at du ikke har de der faste timer, og så at jeg synes bare, at der er mere, man føler sig mere velkommen her, end på et gymnasium for eksempel. Der er det meget sådan, er du ny? Så der gider ikke snakke med eller sådan her. Så vi blev taget godt imod af dem, vi kom ud til noget gruppearbejde med andenårselever. De tog godt imod en og satte os ind i det, de lavede og sådan her. Det synes jeg faktisk. Altså, jeg overvejer meget stærkt at vælge Japans studie nu, fordi jeg synes, det har været rigtig fedt og rigtig spændende at høre om. Altså, jeg står stadig, om det er noget, om det er a no-go eller go, men altså, det, jeg er næsten 100% sikker nu. Så det ser man nok om mig efter mit sabbatår her. Så. Helt klart. Altså, det er rigtig fedt, at man kan få afklaret en masse ting, hvis man har nogle spørgsmål, man ikke rigtig kan finde ud af på nettet, eller man ikke kan finde ud af på hjemmesiderne. Det får måske opklaret nogle spørgsmål, som I står og I går og grubler om, og så er I super velkomne her i hvert fald. Så er det også meget rart at kunne spørge selve studerende, hvis man nu har nogle problemer eller noget, man... Altså, det er selvfølgelig let nok for lærerne at sige, jamen det er rigtig fedt, men det er også rart at få det lidt at vide med nogen, der er i nogenlunde samme aldersgruppe, og hvordan de har reageret på det, hvordan de synes, det er, og hvordan det er med tilvænning og sådan noget. Men tag i studiepraktik, det er rigtig fedt.